Jeg hedder Jos. Jeg har noget, der hedder J-maskiner. Vi handler med entreprenørmaskiner og landbrugsmaskiner, og især gyldenedfælder. I 2016 begyndte vi at handle med BK Buchardt, og der begyndte vi at handle med de her PVC-slanger. Før i tiden brugte vi en anden slange. Det var forfærdeligt for vores montører at montere de slanger, fordi godsstykkelsen var simpelthen for uens. Så der var masser af arbejde i at få tilpasset slangerne, så de kunne tilpasse de huller, de skulle ind i, eller sætte på flanksen. Og især i koldt vejr, i frostgrader, så knækker alle slanger, og så kræver det, at vi skifter slanger ud. Efter vi begyndte at bruge de slanger fra BK Buchardt, har vi ikke haft de problemer overhovedet. Grunden til, at vi køber dem her, det er simpelthen, fordi de er så fleksible, som det er, og tål stor knæk. Godsstykkelsen, det er den samme hver eneste gang. Når vi monterer slangerne, så skal de ned i et hul, og de skal på en flankse, og de passer bare hver gang. Og det er meget vigtigt, at det er samme godsstykkelse, og den ikke varierer. Det er ikke prisen, der er afgørende. Det afgørende det er, at det er nemmere at arbejde med. Fleksibelt at arbejde med. Det er meget vigtigt, når landmanden får en gyldenedfælder for os af, at slangerne bare virker. At han ikke lige pludselig står en morgen, og halve slangerne de er knækket. Eller i frostvejr, når han klapper den sammen første gang, at halve slangerne de er knækket sammen. Det er meget vigtigt for os, at de slanger, vi sætter på, det er, at det virker. Så er det vigtigt, at de kan holde i mange år, uden vi skal ud og skifte dem efter et halvt år, eller et år, eller 2 år. Og hvis der skulle skifte en slange, så er det forholdsvis enkelt at skifte for kunden. De er meget holdbare. De kan tåle frostvejr, de kan tåle stor knæk, og vi har meget sjældent nedbrud på dem.